prinsesse Elena. Jeg har holdt selskaber som det her før, så jeg ved præcis, hvordan vi skal afholde venskabsmiddagen. Hold på traditionerne, siger jeg, og tal kun forretning er mit råd til dig. Jeg har erfaring, så stol på mig. Vi har ikke brug for fest og stor ståhej. Med stive skikke og bu og bæ, bud så velkommen og råb olé. Venlighed vil give resultat. De morer sig, og du var din handelstraktat. Vi må holde på formerne, det er nok bedst. Orden og regler er mit manifest. Så hold du blot på den sikre hest. Denne aftale skal jo i hus i dag, og så kan det fejres efter behag. Lette og venskab er det, der er bedst. Sjov og ballade og masser af fest. Vi skal forkæle hver og en gæst. Hvis vi bare giver den et ordentligt los, så lægger de nok handlen her hos os. Hvis hun absolut skal være her, må jeg sikre mig, at hun ikke ødelægger det for mig. Men hvordan? Du kunne jo... Jeg har det. Hvad siger de til det her, prinsesse? Jeg holder festen på min måde herude, og de gør det på deres måde deromme. Og så kan vi lade gæsterne afgøre, hvad de bedst kan lide. Hmm? Det er en aftale. Jeg ved, at jeg er landets leder, som mit far var, men han vidste alt. Denne aftale må jeg nu sikre, for ellers svigter jeg totalt. Det er det øjeblik, jeg har drømt om. Jeg har kæmpet for at nå så langt. En fjandet prinsesse skal ikke komme og vende alt det her til undergang. Vi må holde på formerne, det er nok bedst. Orden og regler er min manifest. Så hold du blot på den sikre hest. Denne aftale skal jo i hus i dag, og så kan det fejres efter behag. Men venner og venskab er det, der er bedst. Sjov og ballade og masser af fest. Vi skal forkæle hver og en gæst.